Penge og økonomi. Findes der noget mere kedeligt? Ja, det gør der faktisk. Nemlig når du ikke har penge til byturen. Bare fordi du ikke har styr på finanserne. I Spar Nord Hjørring hjælper vi dig med økonomien. Giv os en halv time, så lægger vi et budget sammen med dig. Vi hjælper dig med at få råd til alt det sjove. Oven i købet får du 2 gratis biografbilletter. Vi ses i Spar Nord. Velkommen til Hjørring, og velkommen til Hjørring Live. Vi er rigtig glade for at kan byde jer velkommen til at kan studere her i Hjørring, og vi ved, at der er rigtig mange, der står parat til at gøre det bedste for jer alle sammen. Vi har sammensat en helt speciel farve i dag, og det er vores kulturinstitutioner og vores helt specielle foreningsliv. Det er vores uddannelsesinstitutioner, og så er det her, vi er omgivet af vores handelsliv, som har været med til at gøre en helt speciel dag. Vi har lavet et spil, der hedder Hjørring Live The Game, og det skal du ud sammen med din klasse lige om lidt. Jeres klasse skal kæmpe mod 132 andre klasser om hovedpræmien. Den store klassefest. Et brag af en fest til en samlet værdi af 15.000 kroner. Hvor og hvordan klassefesten skal holdes, afslører vi fra stor scene på Springvandspladsen i eftermiddag, lige efter koncerten med Outlandish. Byen er inddelt i 4 farvezoner: rød, gul, grøn og blå. I rød zone handler opgaverne om blandt andet kærlighed, omsorg, varme og dating. I gul zone handler opgaverne om ild, sand, hø og en gul bus. I grøn zone er bæredygtighed, miljø, sundhed og sport de overordnede temaer. I blå zone handler det om vand, viden, teknologi og kunst. Hver farvezone har en række poster, som vi kalder gates. I alt er der 46 poster, heraf 9 madposter. I kan naturligvis ikke nå at besøge dem alle. Hvert hold skal i løbet af de 4 timer spillet foregår besøge i alt 8 gates. Men inden I bliver sendt afsted ned i byen, skal jeres klasse vælge en klasseanfører, som vi kalder player. Det er playeren, der mens spillet er i gang, er hovedansvarlig for, at klassens point bliver samlet ind. Playeren skal være i besiddelse af en smartphone. Klassen kan godt have flere smartphones med på spillet. Og det vil nok være godt at have mindst 1 smartphone i reserve for en sikkerheds skyld. Det er stadig playeren, der er hovedansvarlig for pointindsamlingen. Klassen har fået en kuvert udleveret. I kuverten er der en grøn cap. Den skal playeren have på. Playeren skal være let at genkende. I kuverten ligger der desuden en seddel med en QR-kode. Det er jeres holdregistrering. Der ligger også et fysisk kort over byen og placeringen af gates. The Game afvikles på en app, der hedder Hjørring Live. The Game kan spilles på både iOS, altså iPod, iPhone og iPad, samt Android. I skal nu hente og installere appen. Har du iPhone? Gå ind i App Store. Og har du Android? Gå ind i Google Play. Skriv Hjørring Live i søgefeltet. Klik på Hjørring Live-ikonet og følg instrukserne på mobil for at installere appen. I vil sandsynligvis blive spurgt, om spillet må have lov at registrere jeres aktuelle placering. Det skal I svare ja til. På appens infoside kan I finde generelle oplysninger om dagens program samt kontaktoplysninger. I kan desuden se, hvem der har medvirket til at gøre denne dag mulig. Det drejer sig om uddannelsesinstitutioner, kulturinstitutioner, sponsorer, idrætsforeninger og foreninger af frivillige. Sker der nogle ændringer i programmet i løbet af dagen, vil det fremgå på denne side. I skal nu registrere jeres klasse. Det er players opgave. Klik på ikonet Hold. Øverst finder I et kamera. Kameraet er jeres virkelig gode ven for i dag. For det er med dette kamera, I skal scanne QR-koder
for at samle point. Klik på kameraet og scan QR-koden fra kuverten. Jeres klasse er nu registreret. Er der andre fra klassen, der har downloadet appen, kan I nu også registrere jeres hold ved at scanne QR-koden. På holdsiden kan I følge med jeres pointscore. Øverst til venstre finder I jeres placering, og I kan se, hvor mange ud af de 8 gates I har fundet og gennemført. Det vil også være muligt at se, hvor I har tjent jeres point, på hvad og på hvilket tidspunkt. Gates og poster er det samme, så under poster kan I se, hvilke gates I skal besøge, og hvilken rækkefølge I skal besøge dem. Bemærk, der vil ikke nødvendigvis være tale om numerisk rækkefølge. Rækkefølgen er øverste gate nummer først, herefter gate nummeret nedenunder og så fremdeles. Den farvelagte firkant med et tal fortæller jer, hvilken farvezone og hvilket gate nummer I skal besøge. Yderst til højre kan I se, hvilket klokkeslæt I skal tjekke ind på gaten for at opnå max check-in point. I øverste højre hjørne er der i øvrigt en tast. Her kan I skifte mellem holdsposter og alle poster. Så kan I følge lidt med i, hvad jeres konkurrenter bliver udsat for, og hvad der sker andre steder i byen. Mens spillet går på, skal I dog kun besøge de 8, som det fremgår af jeres liste. Ved siden af gate-nummeret er opgavens titel og angivelse af, hvor gaten befinder sig. Ved klik på bjælken kommer man ind til en beskrivelse af selve opgaven. Desuden står det angivet cirka hvor langt der er hen til gaten fra jeres aktuelle placering. Det er ud fra beskrivelsen her, at I kan forberede jer til at løse opgaven ved gaten. Brug turen ind til byen til at kigge alle jeres poster godt igennem. Ved klik på kort får I et kort over Hjørring bymidte med en omtrentlig markering af farvezoner. Man kan ikke zoome på kortet, men flytte kortet rundt på skærmen, så man kan se hele spilleområdet. Det sorte blinkende ikon med en mand på angiver jeres aktuelle position. Alle de 8 gates, I skal besøge, vil desuden også være markeret med farve og nummer. Den gate, som I skal besøge, vil blinke på kortet. Så snart I har modtaget point og dermed er tjekket ud fra en gate, begynder næste gate på jeres rute at blinke. Ved klik på gate-nummer på kortet, kommer I direkte til gate- og opgavebeskrivelsen. Den sidste side er score. Siden hvor I kan følge med i både jeres egen placering i forhold til alle andre deltagende klasser, men ved klik på skoler i øverste hjørne, kan I desuden følge med i skolens samlede placering. Og bare rolig, de store skoler har ingen fordel her. Skolernes samlede placering er udregnet efter det samlede antal point, skolens klasser har scoret, delt med antallet af deltagende klasser. Der er altså tale om et gennemsnit. Hvordan samler man så point? Rettidighed og tid i det hele taget vil være nøgleord til at score gode point. Kl. 10.00 skal I tjekke ind ved første gate, og herefter tjekker man ind på nye gates hver halve time. Sharp. I alt 8 gange. Når I kommer til en gate, foregår det sådan her. Hver post har en gatekeeper, der vil være iført en rød cap. Gatekeeper varetager scanning af QR-koder og er med til at sikre, at tiden overholdes. Klassens player henvender sig straks til gatekeeper og scanner check-in-koden. For hvert minut man kommer for sent, får man færre point. Gatens instructor, som har en gul cap på, sætter klassen i gang med opgaven. Når opgaven er løst, skal I have point af gatekeeper. Igen er det player, der sørger for at scanne disse. Man kan få enten 20, 10 eller 5 point. Madposter. Mange af jer har bestilt madkasser fra centralkøkkenet. Spisepausen er indlagt som et gate på ruten, og man har samme tid på denne gate som på de øvrige. Ved madposten scanner player check-in-kode, hvorefter man får sin madkasse, vand og en affaldspose udleveret.
Det anbefales, at player sammen med 1 eller 2 klassekammerater sørger for at hente madkassen. Når man har spist sine sandwiches, samles alt papiraffald i posen. Affaldsposen og eventuelle tomme vandflasker afleveres ved de opstillede affaldscontainere. Herved tjener man 5 point og kan skynde sig videre til næste gate. Også hvis man ikke har bestilt mad, skal man tjekke ind på en madgate. På samme måde som ved de andre gates. Man tjekker ud igen og tjener sine 5 point, når man afleverer sit eventuelle affald fra den medbragte mad ved affaldscontaineren. Det vil være muligt at samle bonuspoint ved følgende. Scan en gul, rød, blå eller grøn mand. De render rundt i byen og har QR-kode på maven. Find borgmester Arne Bolt og scan QR-koden på hans ryg. Vær med til at holde byen ren. Hold øje med affaldscontainere og affaldsindsamlere. Samle skrald op og tjen ekstra point, hvis I kan finde QR-koden. Rundt om i byen kører Hjørring Kommunes turistguides denne dag med den særlige opgave at hjælpe jer med at finde vej. De er lette at genkende. De kører på segways. Har I husket at like Hjørring Live på Facebook? Ellers skynd jer at gøre det. Her følger vi nemlig også slagets gang. Så er det ved at være tiden, at de skal op i vores farverige by. Og jeg håber, at du og din klasse vil gøre jeres yderste for at vinde i dag. Og jeg vil også håbe, at I vil være med til at holde byen ren. Let the game begin!